Altså det kan for eksempel være, at man selv kan rykke ind i det miljø, som de er måske inde i nu, for eksempel. Det kan gøre, at man ikke kommer ud og får en uddannelse. Det kan gøre, at man kommer ud i noget kriminalitet, og noget man ikke burde komme ind i. Det gør mange konsekvenser. Det kan også, altså, jeg kan stadigvæk mærke, at nogle gange, hvis jeg ser et eller andet, eller gør et eller andet, så tænker jeg ikke så meget over det, hvis det er nogen, der står nogle røghul over for nogen, eller og selv nogle gange har svært ved ligesom se, hvad der er rigtigt og forkert, fordi det er bare vant til. For eksempel fra Aalborg, og der kender rigtig mange hinanden, eller ved, hvem hinanden er, uden de overhovedet har mødt hinanden. Bare sådan, hvis de har set hinanden over Facebook eller sådan noget. Så hvis man kommer til at gøre et eller andet dumt, så bliver man... Eller hvis ens gruppe, den gruppe jeg nu var i, hvis de gjorde et eller andet, eller var på den måde, så blev jeg ligesom også stemplet. Sådan var jeg også. Sådan at de ligesom fik fordomme. Altså, ja, fordomme. Altså folk får bare fordomme for en, hvis ens gruppe har gjort noget. Ikke? Altså de gode, det er jo, at man sådan, kan blive med i et fællesskab og sådan, kan finde sig selv, hvis man føler, at der er nogen, der er sådan, noget til fælles med en, så man ligesom, ja, er med. Men man kan også godt gøre nogle dumme ting for at være med. Altså, hvis man bliver... Altså, der hvor jeg kommer fra, der på egen... der er der rigtig mange, som der er gået ud i 8. klasse, altså bare droppet ud, selvom man ikke... Altså, man kan jo først droppe ud i 9. klasse, men de dropper ud i 8. fordi at de synes, det er dumt, så får man ikke en ordentlig uddannelse, og så går det bare ikke så godt.